Hej Jonas, jeg håber, at det går godt med dig. Mange gange tillykke med fødselsdagen. Som altid er det mega godt klaret, og du er mega, mega, mega sej. Mega sej. Du er jo blevet lidt af en moviestar, og vi har jo set dig i det her vildt fede DR-program omkring Sirius Patruljen og Sirius Patruljens rolle. Og der er du altså mega cool i, især hvor at I afleverer fødevarer til et depot, hvor I ligesom måtte løfte rigtig meget, altså de her to kæmpe tynder benzin hen til depotet, og være opmærksom på isbjørne og sådan noget. Det ser mega sejt ud. Hele min familie har set det faktisk, altså fuck, er det ham Jonas? Shit, mand. De er helt oppe at køre. Og jeg har vist Annie og Christian det USB-stik, du har sendt til os. Gustav har desværre ikke set det endnu, men det er fordi, at han har lige fået en skulderoperation. Men i hvert fald, vi har alle sammen set billederne, og det er nogle fantastiske klip, du har sendt til os, og nogle fantastiske billeder, og vi har sådan værdsat at se de her, ja, fantastiske øjeblikke, du har delt med os. Så nu vil jeg dele et øjeblik med dig. Og jamen det er, at nu får du se mig og Camillas lejlighed. Det her, det er stuen, hvor at du får det lige fra sådan et fugleperspektiv. Sovesofa og det hele. Terrasse og det nyeste maleri. Det kommer også lige her, så du lige får se, hvor cool det er. Jeg ved faktisk ikke, hvordan man vender. Men det ser sådan her ud. Og så får du også lige se, at køkkenet, som du kan se, er lidt beskidt. Ja, det er fordi, at jeg er alene hjemme, så hygger man. Så hygger man. Og nu får du lige at se mig og Camillas soveværelse, og som du kan se, har vi seng og skab, og Camilla er lige ved at pakke nogle ting. Hun har været i København til noget baby shower, hvad det så end er. Det er sådan en surprise for en veninde, der er højgravid. Så ja, vi ved, hvordan vinden den blæser, desværre. Ej, driller. Det kunne være fedt at være far, hvis man blev det. Hvornår man blev det. Det må tiden vise. Så er et andet maleri, jeg lige har lavet. Som der er den her fisser her. Og det er sådan den lidt nyere stil, jeg er gået i gang med. Og værdsætter rigtig meget. Det er skide sjovt at lave. Det er den samme stil og materialer og det hele. Og så har jeg sådan en drejebænk, sådan en lille jernskive. Hvor jeg simpelthen gaffetaper hele lærredet på, og så snorer lærredet, og det er derfor, der kommer den der soleffekt. Men ellers kan jeg fortælle, at det går rigtig godt her i det kære Danmark. Vi laver jo stadigvæk praktik og nyder vores praktikforløb. Jeg er jo kommet i praktik i Neuropsykologisk Praksis Aarhus, og det er hos min mor. Og det er rigtig godt. Det er overraskende, hvor mange varierede opgaver, jeg både får lov til at lave og må opleve, når jeg sådan ligesom hører fra de andre. Så det er rigtig fedt. Ja, og hvad der ellers at fortælle? Jamen, jeg er faktisk overrasket over på det billede, du har sendt af os, hvor du står sammen med de andre Sirius-folk og Lars Lykke i midten, hvor lav Lars Lykke egentlig er. Jeg skulle græde, at han var så lav. Men altså, det er simpelthen for cool, at du har mødt ham. Ja, nu er jeg ved at nå 5 minutter, så nu vil jeg lige runde af. Jonas, du skal vide, at du er mega savnet. Og vi følger levende med, hvordan det går op i det kære
eller det gode eventyr, du er på, og vi glæder os meget til, at du kommer hjem. Vi tænker hver gang på dig, hver gang vi mødes, mig, Gustav og Christian og Annie, fordi at du vil jo altid mangle, indtil du kommer tilbage. Og når du engang kommer tilbage, glæder vi os rigtig meget til at, ja, til at fejre, at du er tilbage og mærke dit gode selskab. Og høre om de helt unikke eventyr, du har haft. Og jeg synes, det er så fedt, at i Sirius, at du startede i hvert fald som hundepasser eller hundelæge. Jeg tænkte, de kunne ikke vælge en bedre end dig, Jonas, fordi du elsker jo hunden. Det er jo også verdens bedste dyr. Jeg ved ikke, om du kan huske min hund Sille, den der fede labrador, og den er stadig fed, men nu er den begyndt at få sådan nogle kæmpe svulster, fedtknuder, som mange ældre labrador får, og med det har den sgu nok fået kraft, så det er en overvægtig, glad, gammel labrador med kraft, der hygger hjemme hos mine forældre. Men det er jo også naturens gang. Jeg glæder mig i hvert fald til at høre fra dig igen. Og her er der en lille video fra Aarhus. Vi snakkes ved, min ven. Hej Jonas, tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en rigtig dejlig dag, mens du er på slædetur. Jeg er lige kommet hjem fra fitness, og nu skal jeg pakke, fordi jeg skal afsted nærmest hele ugen med alle mulige historier. Jeg skal til Vissenbjerg i morgen, og så skal jeg snakke med en eller anden gut, der har lavet en lederundersøgelse, og så skal jeg til Aarhus af to omgange, og så skal jeg til Middelfart på torsdag, og tilbage til København og til koncert, og ja, så jeg er godt beskæftiget. Jeg kan lige vise dig mit værelse. Det er jo så det mindre værelse. Jeg har tøj hængende. Og så er det alle mine ting, der er på hylden og sådan noget. Men altså, alt er jo basically Maries. Men jeg synes, det er mega hyggeligt, og jeg er rigtig glad for at bo her. Men jeg håber, at du får en rigtig dejlig dag på Grønland. Og jeg håber, at du får banankage. Fordi det er din yndlingskage. Og så ses vi om et år eller sådan noget. Så god fødselsdag igen næste år. Hej Jonas, tillykke med fødselsdagen. Som du kan se deroppe, flade hejst. Jeg sidder lige her hjemme ved Elisabeth og er i gang med at lave mad. Eller sidder og venter på, at maden er færdig. Og jeg har slyngen på, fordi jeg er blevet opereret i skulderen her i sidste uge. Jeg har fået endnu en skulderoperation. Den her gang er lidt mere, hvad skal man sige, grov en, hvor der er blevet flyttet på noget knogle, og jeg har fået to skruer i og sådan noget. Så forhåbentlig betyder det, at skulderen holder lidt bedre fremover, og ikke hopper af led mere. Så. Ellers så håber jeg, at du har det godt. Det var jo nogle, som altid, nogle flotte billeder og nogle gode videoer, du har sendt. Og det er som altid dejligt at kunne følge med i, hvordan det går. Håber du har haft en mega dejlig fødselsdag, og jeg glæder mig til at høre fra dig igen. Ha' det godt. Hej Jonas. Stort tillykke. Stort tillykke. Stor dag. Stor mand. Håber du bliver fejret rigtig godt op på i ved hos Grønland. Og jeg er ret sikker på, at du bliver fejret godt. Det er jo gode mennesker, du er omkring. Og du fortjener det. Så jeg er ikke i tvivl om, at de nok bygger en stor snemand, eller skyder en isbjørn, eller gør et eller andet for ligesom at markere den her store dag. Hvis ikke, så må du skrive, så sender vi et eller andet. Jeg ved ikke hvad. Nogle flere gode psykologiblade, eller et eller andet. Jeg håber virkelig, at du nyder dagen. Hvad jeg laver? Jamen, jeg bruger rigtig meget tid på Vejle Fjord. Det er tre gange om ugen, og fra 8 til 15.30 tager det en time og et kvarter at komme frem. Altså, komme derhen, og en time og et kvarter at komme hjem igen. Og sådan. Så i dag er det for eksempel mandag, der er pisse træt og udkørt. Jeg sidder lige og spiser lidt mad her. Har lige bikset noget Michelin-restaurant-agtigt sammen her, og det smager skide godt.
Jeg har lavet min første neuropsykologiske test i dag. Det gik skide godt. Det var mega spændende, og jeg var rigtig nervøs, men jeg synes også, jeg klarede det rigtig godt. Så jeg har mod på mere af det. Jo mere, jo bedre, så jeg kan lære alt muligt. Men særligt testning er jeg rigtig glad for at få fingrene i. Så det begynder jeg så småt på nu. Ja, jeg håber, at du har det godt derop. Hvad? Nå, mere om mig. Jeg er jo stadigvæk kærester med Cecilie, så det er jo rigtigt. Eller, jeg ved ikke, sidst sagde jeg jo... Jeg er blevet kæreste med Cecilie, hvis jeg ikke sagde det sidst, og det synes jeg er pænt fucking dejligt. Det er jeg rigtig glad for, og det kører, og jeg tror, vi er glade for hinanden. Jeg er glad for hende, og jeg er ret sikker på, at hun er glad for mig, ellers så... Ej, urealistisk. Selvfølgelig er hun det. Men det er dejligt, og hun skriver speciale lige nu, så jeg kommer til at gå og gælde lidt om hende, og sørge for, at hun har det godt, fordi det er en stressende periode, og så skal man ligesom have lidt forkælelse der, så det er rigtig dejligt. Men det kommer du til at høre meget mere om i de breve, jeg kommer til at sende dig efterfølgende her. Der kommer til at blive et væld af breve, det bliver det rene Harry Potter. Lige ned af sneskorstenen vælter de ud med sådan nogle breve, fragtet af sneugler, du ved, det er hele molbitten. Men du får de slibrige, saftige detaljer i brevene, tror jeg. De kan brændes, og den her video ved man aldrig, hvor ender. Og ja, det er altid bedst lige at helgardere sig på den måde. Men du skal nok, du får lidt det hele ud. Medmindre de censurerer noget. Det ved man jo ikke. Det bliver jo, jeg går ud fra, at brevene bliver læst, før du får dem. Sådan at I ikke modtager hemmelig information fra Danmark. Ja, men i hvert fald, det kører. Du hører mere. Jeg glæder mig til at se dig i Arktis Kommando. Jeg er en af dem, der ikke har set det endnu. Har kun hørt, at der fremtræder en flot ung mand. Det siger mine forældre i hvert fald. Så det glæder jeg mig til at se. Der er Tone frem på skærmen som den nye bubber, det ved jeg ikke, et eller andet. Jeg glæder mig til at se det i hvert fald. Og det lyder spændende, og ser mega spændende ud, når du sender de her breve og beskriver det, og sender de her USB-stik, så man kan se det på billedet også. Jeg elskede at høre om dit... Jeg elskede at høre din gennemgang af det mad, I har. Hold kæft, der er meget mad. Og det er dejligt, at du begyndte at spise meget marabu. Jeg synes, det klæder dig. Jeg synes ærligt talt, det klæder dig. Jonas Marabu Kæresting. Det kan noget på en eller anden måde, så det er jeg glad for, og det er sgu godt at se, at du ikke går deroppe og bliver en lille spinkelpind, men at du holder ernæringen ved lige, kan man sige det? Måske. I hvert fald, kæmpestort tillykke herfra. Jeg glæder mig til, at du kommer hjem. Vi udholder lige et år endnu, men så skal du fandme også, altså, så er det på retræte. Hjem her og flytte ud i en skov eller et eller andet så du kan fungere. Vi skal nok tage hånd om dig, vi skal nok lære dig, hvordan man handler i fakta og tørre sig med andet end frosne snebolde og sådan noget. Det sørger vi for. Kom bare hjem. Kom nu bare hjem. Så vi savner dig af helvede til, og vi glæder os til at se dig. Men send mere, og lad os høre om, hvordan det går. Tillykke, din dejlige dreng. Vi snakkes.